Den arbejder jeg på. Men jeg tror ikke, jeg er alene om at sige, at vi arbejder på det skrift. Det er godt. Vi kan jo ikke alle sammen sådan en masse Sandra. Og bare sådan, der er rigtig mange af os, der godt kan lide sådan, det her skrift, jeg må simpelthen være i god tid sådan Sandra. Ja, jeg laver den sådan nok klokken 11:30 i nat, og så måske er det lidt for sent, men jeg er god nok til alligevel, og en anden, de tænker, det er også det. Ja, det kan vi andre ikke, så skal vi så lidt. Vi vil gerne være ligesom Sandra, men det har, altså... Det var Lines spade. Det var det. Men derfor så synes vi bare, at vi gerne vil give jer nogle gaver, fordi at vi har været rigtig glade for at have jer, og vi er også rigtig kede af, at vi skal skilles fra jer nu. Vi har haft nogle hyggelige stunder sammen, både dansk med, det har været lidt seksuelt. Jeg skal tænke på sådan en dansk, det er så meget. Det er dansk lærer, det er meget lige. Og der har været sådan, det er næsten en skam, jeg har haft så få drenge. Og jeg har været ikke dejligt at komme over til drenge. Jeg ved da også, at i mine der er alle mine eventyr blevet ødelagt. Ja. Ja, det kan ikke være sindssygt. Nej. Men vi er blevet rigtig glade for digte og alt sådan noget der. Og jeg har lært at kunne forstå. Ja, forstå deres sindersydninger. Det er i hvert fald godt. Og spansk, det har også været rigtig godt sådan, at lære et nyt sprog. Og sådan, det har været rigtig svært sådan, at skulle lære alle ordene, og det har været nemt bare sådan at sige Mælja Moline, så er det dine marker. Det er en god tjene. Men det kommer. Det kommer lidt. Der er nok mange af os, der sådan tænker, at vi kunne godt tænke os at komme til Spanien nu og prøve. Det her er jo praktisk, fordi at når Christina hun fortæller om det spanske værk, så det er simpelthen så fantastisk og så dejligt. Så det har også været nogle rigtig hyggelige spansk ture, vi har haft. Ja, og tyskerne, de er sådan lavet gode i det. Skal jeg købe til på tysk? Og svømme nøgen. So, what? What's going on here? Ja, vi begynder med at spille nøgenbad, når vi bliver studenter. Nå, det er da ikke noget. Hallo, drik dig fuld med os. Hallo, ja, jeg drikker alle sammen under. Der er mange år siden. Så falder de i vandet. Mænd har taget sådan en glas rødvin hver aften for ligesom at stille hovedet trække sig op. Og historie, nu begynder vi vel snart alle sammen at kunne årstallene. Jeg er sikker på, at I kan alle årstallene. Det er bare ikke sikkert, at I kan sætte begivenhederne sammen. Nej, det var godt til. Ja, til 25-årsjubilæet, Per. Så skal vi nok imponere dig. Der er det en kolde krig, nu skal du høre her, Per. Hvis I kommer til et 25-års jubilæum, så tager jeg en test med. Det er en aftale. Så er jeg ædre. Ja, Per, vi var også stadig lidt ked af, hvordan du sådan lige behandlede os med det her fodbold. Det var sgu ikke... Det var simpelthen så fortjent det der. Jeg burde have lavet dønningehoveder af det. Og jeres dansklærer kan lokke jer med til en grav op på Turø, i stedet for at spille fodbold. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det kan jeg simpelthen ikke sætte mig ind i. Men I har da fået nogle gode historier at fortælle med os, vil jeg sige. Skal vi sige Irland, tage tatoveringer, og der er kommet flere efterfølgende også jo. Jeg ved ikke, hvor mange tatoveringer har vi i klassen nu, altså. Er det sådan? Et par stykker. Det er epidemi. Skal vi tælle det op? Lige før vi siger, hvem har ikke tatoveringer? Ja, det kunne være sjovt. Ja, på rette. Det går nok ud. Og engelsk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til engelsk. Det var fint nok. Det har været op ad dig. Der har vi sgu altid fået nogle gode grin. Det har altid været dejligt, når Mette må komme ind i klassen der, og så kunne vi næsten grine det samme. Så er med, der er hende. Derfor så vil vi gerne have kommet her og fik nogle gaver af os. Kom herop til jer. Ja. Vi gider ikke komme ud til. Skal vi lige rejse os? Nu er det også, der rejser sig for at gå op på tavlen. Så er jeg stor. Du er vant til at Husk til dig. Christian, vi ser
Ej, det er hyggeligt. Jeg bliver helt Man kommer jo nok nogle seksuelle. Er der fugtigt i stedet? Så løber jeg ud og spørger min mand om aftenen. Tak. Og så er der også et her. Ekstra, ja. Vi har både købt noget og skrevet noget og skrevet lidt til at hænge. Der er lidt til dig der. Stina her. Og til Per. Ej, hvor er I søde. Det er da helt Det er et billede af os, der er ikke kirken. Er det tungt? Det var også lidt. Mening med det hele. 4 millioner. Jeg må pakke op, inden jeg læser på. Ej, jeg får sådan her ligesom en lønne her. Jeg tænkte, at fremover skulle du også imponere de næste elever. Hvad er det, fordi han siger, at hvad var det, han meldte? Ej, hvor er I bare fedt. Nej, men navne på. Det er sådan noget fantastisk, det her. Nej, hvor er det Vi tænker jo, det er filet. Problemet med det her, det er jo bare, at hvis jeg bruger den, så sparker jeg jo til tredje scene. Det er vi så vant til, Per. Det er vi så vant til. Men mindre ungerne hugger den og går og spørger mig. Tusind tak. Ej, hvor er det fint, han citater på. Ej, det er Mette, jeg er stadigvæk ikke med på billedet, så du må lige tegne mig. Jeg vil stå hen. Hvorfor har jeg ikke noget billede? Det var da du bare. Jeg vil ikke snide mig ind. Jeg ved det da godt, men jeg skal jo over på arbejde. Jeg skal jo ikke outshine nogen. Nej, nej. Altså, jeg kan godt lide, at du ligger og sidder med ryggen til. Han fornemmer, hvad der sker. Christian skal være bien. Det er fair nok. Alt det, der står der. Og det var... Det er også det. Jeg tror ikke, det er forskellige scener. Ingenting ad gangen. Merci! Ingenting ad gangen. Æbletræ herovre. Du skulle lige nævne figurerne. Ja, figurerne er på. Pas på, træet det er meget højt. Vi har sat nogle store sædler på til, og vi håber, det er korrekt. Og det er hovedet med lidt forskelligt, så der er både Golden Delicious til dig, altså elsker. Og så hendes bidrag, det var, at hun sad og pillede posen i stykker, så der er altså sådan nogle figurer. Der er blandt andet Mistelbæk og kanin. Og så sidder din mand hernede. Så der var lige lidt til at være også. Var I bare mega? Ej, jeg vil godt have lov til at sige tak. Jeg kan slet ikke huske, hvad jeg har fået sådan nogle afsindig gode gange. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for. Jeg er 10 år til alle sammen. Jeg ved ikke, om vi skal til at snakke om kildekritik på det her tidspunkt. Tusind tak for det her fine gaver her. Tusind tak for det. Så velkommen. Jeg håber, det er sådan med de grammatikker, de der. Ja, indtil videre går det fint. Det er fordi... Hvorfor tror du, vi har solbriller på? Ja, Mette krammer med... Mette tom. Det synes jeg, du skal beholde.
tak. Nej, jeg synes, det var det.